Vi startede med at plusse alle 17 personers resultater inden for teorien om skulder til skulder. Resultatet blev 689, og derefter dividerede vi det med antallet af personer, det vil sige 17, og det gav så 40,5. Derefter plusser vi alle 17 elevers højder, det giver 2933. Derefter dividerer vi det med antallet af personer for at finde en gennemsnitshøjde, og den er 172. Vi har efterfølgende divideret 172,5 med 40,5, og det bliver 4,2. Vi vil nu beregne usikkerheden i procent. Først har vi taget personernes gennemsnitlige højde og divideret det med 1%. Det bliver 0,0058, det vil sige 0,58%. Derefter har vi beregnet usikkerheden for længden af skulder ved at sige 1 divideret med 40,5, og det giver så 2,4%. Sammenlagt giver procenterne 2,98%. Da vi dividerede gennemsnitshøjden med gennemsnitslængden fra skulder til skulder, gav det 4,2. Nu skal vi så beregne 2,98% af de 4,2. Det gør vi ved at sige 4,2 gange med de 2,98% divideret med 100, og det er lige med 0,1. Det vil sige, at vores resultater ligger mellem 4,1 og 4,3. Og derfor ligger tallene uden for vores intervaller, og det vil sige, at myten ikke kan bekræftes. For at bevise, om myten er sand eller falsk, skal vi finde gennemsnitsværdierne for både resultaterne af forsøgspersonerne og deres højde. Vi ved på forhånd ud fra tidligere beregninger, at gennemsnitsværdien for samlet højde er 172,5 parentes plus minus 1 cm. Derefter lægger vi personernes resultater sammen, som giver 299, hvorefter vi dividerer det med 17 for at finde gennemsnitslængden af hænderne, hvilket er 17,6 parentes plus minus 1 cm. Til sidst dividerer vi de to tal med hinanden, som giver 9,8. Vi måler derefter usikkerheden på begge tal, det vil sige 1 divideret med 172,5, det er altså 0,058, det vil sige 0,58%. Så har vi målt usikkerheden af hændernes gennemsnit ved at sige 1 divideret med 17,6 lige med 0,056, altså det vil sige 5,6%. Procenterne sammen giver 5,9. For at finde de 5,9% af resultatet, 9,8, laver vi en udregning, som hedder 9,8 gange 5,9 divideret med 100, altså det er lige med 0,6. Det vil sige, at vores resultater vil ligge inden for 9,2 og 10,4. Ud fra det kan vi ikke afvise myten og konkludere derfor, på grund af det ret præcise resultat, at myten er sandt. Her har vi fundet gennemsnitshøjden af forsøgspersoner og gennemsnitsværdien for længden fra albue til fingerspids. Det giver 172,5, som vi ved fra tidligere beregning, og gennemsnitsværdien af albue fra albue til fingerspids giver 44,3. De to tal har vi divideret med hinanden, og det giver 3,9. Usikkerheden har vi fundet på samme måde som i de andre teorier. Og usikkerheden for den samlede højde er 0,58%, og usikkerheden af samlede længde fra albue til fingerspids er 2,3%. Sammenlagt giver de procenter 2,88%. Nu skal vi så finde 2,88% af de 3,9, som er resultatet af de to gennemsnitsværdier divideret med hinanden. Det har vi gjort ved at sige 3,9 gange med de 2,88 divideret med 100, og det er lige med 0,1. Det vil sige, at vores resultater ligger mellem 3,8 og 4, og efter vores mening vil vi sige, at myten passer, da den næsten præcis ligger op ad en fjerdedel.
Fordi alle ikke har afleveret deres resultater, regner vi kun med 10 forsøgspersoner under denne teori. Deres resultater sammenlagt giver 1693. Gennemsnitsværdien har vi fundet ved at sige 1693 divideret med 10, og det giver 169,3 cm. Derefter har vi lagt alle deres højder sammen og divideret det med 10, og vi får resultatet 168 cm. Derefter har vi divideret 169,3 med 168, og det giver 1. Usikkerheden i procent af resultaterne har vi regnet således. 1 divideret med 169,3, det giver 0,59%, og usikkerheden i procent af gennemsnitshøjden er 1 divideret med 168, det giver 0,6%. Procenterne sammenlagt giver 1,19%. Til sidst skulle vi finde ud af, hvad 1,19% af 1 er. Og 1 var gennemsnitsværdierne divideret med hinanden. Vi lavede en beregning, som lyder 1 gange 1,19% divideret med 100, og det giver 0,1. Det vil sige, at vores resultater ligger mellem 0,99 og 1,01 og er et meget præcist resultat. Teorien om ens længde på foden er en syvendedel af ens højde, har vi beregnet ligesom vi gjorde i de 3 første teorier. Det vil sige, at vi fandt gennemsnitsværdierne, beregne usikkerheden osv. Ud fra vores beregninger kan vi konkludere, at vores resultat i teori 5 ligger mellem 6,6 og 7,2.